har altså ikke gjort brush. Nej, nu skal vi ikke have til din beauty pie. Nej, hvad er det, jeg har i hånden her? Det er sapling. Nå, ja. Jeg kan ikke lige finde ud af den her skulle tekst. Jeg bruger den der... Nej, den. Love and... Love and Tolerance. Ja. Jeg bruger den også. Den er fed. Den er mega lækker! Hej! Okay, vi begynder at skaffe noget træ, så genopbygger vi ponyvel. Fordi ja, Trixie hun tryllede det væk, fordi hun blev sur. Lol. Og så kan det godt passe. Som I kan se, jeg er Rainbow Dash. Og jeg er min egen OC pony. Oh yeah. Den er fed. Wing wave. Og jeg er en alicorn. Oh yeah. Jeg er kun en Pegasus. Men jeg overlever. Nej, er du ikke en unicorn? Nej, jeg er en Pegasus. Jeg er ikke noget horn. Jeg har vinger. Nå ja, jeg har både horn og vinger. Not normal. Som måske I nok kan høre sig, fordi vi er rigtig bronies. Ja, ja. Ja, ja. I er velkommen til at tilslutte jer til The Herd. Og når I lige... Og I gider at joine My Little Pony. Så er det mig, der forstår for sjovet alene. Jamen her går det, hvad er nede i Netto, ej. Lige nu så, I kan se, så spiller vi inde på My Little Pony serveren. Så. Og vi er lukket alle sammen ud. Fordi at vi skal spille. Så er jeg tilbage, jeg skulle lige skifte min pony t-shirt. Det synes jeg passer godt til. Ja. Au da. Kom til at slå på mikrofonen, det skal man ikke gøre. Hvem mikrofon? Skal jeg have nogle tæsk? Den skal lære at kende din plads. Du skal også lade dig være med at fuck op, når jeg er op til. Så på et tidspunkt, så kunne jeg ikke styre mit frap, så begyndte sådan nærmest noget mikrofonen springe. Sådan sådan brrrr. Det er sygt nej alligevel. Der kom sådan en eksplosion i baggrunden nærmest, det er så irriterende. Der kom sådan noget brrrr. Åh, okay. Og jeg fik bare sådan en mega chok, fordi jeg vidste ikke den kom. Kunne du høre den? Nej, ikke mens jeg også havde optog. Men når jeg endelig var færdig med det. Det blev også på mit gamle skåd headset for Trust. Jeg vil anbefale jer ikke at bruge Trust headset. Jeg har bare Trust højtaler. Det var ikke lige fordi jeg var de bedste. Nej. Nå. Hvilket hus skal vi bygge først? Jeg ved det faktisk ikke. Det ved jeg heller ikke. Så skal jeg lige over og tænke. Jeg kan ikke lige huske Ponyville helt i hovedet. Lad os bare begynde at bygge et hus. Ja. Det kan vi lige bruge til at overleve om natten. Jo. Og jeg bruger ikke nogen af min admin power. Jeg bruger heller ikke nogen af hans admin power. Eller det bliver lidt rimeligt. Det du kan. Det bliver rimeligt svært. Ja, så skal jeg begynde at give dig alt muligt. Og det tør jeg sgu ikke, fordi... Ej, jeg behøver heller ikke alt muligt. Hvad er det? Nå, okay. Skal jeg bare lave alle mine wood op, eller jeg laver halvdelen af wood planks? Nej, vent lidt med at gøre det. Shit, nu har jeg gjort det. Det hele? Nej, halvdelen. Okay, det er ånden. Så længe du ikke har gjort det hele. Vi skal lave vores fiktive lille starthus. Åh, hvad? Et pink får! Er der et pink? Det er sgu sjældent. Det er pinky. Det er sjældent, man finder sådan et. Pinkie Pie. Lol. Der er en person. Er det det? Ja. Chris. Lol. What is he doing? Det er på grund af, at han er ops, så kan han stadig komme ind. Ej, jeg glemte at fjerne ops. Om heldigvis er der kun 3 ops, så. Okay. Pinkie Pie går ind i huset. Så spørger vi den inde.
Nord, Pinkie Pie, don't go out. Jo, det er smut. Smut. Kan jeg lige få noget af det der træ? Okay, så laver jeg lige hurtigt en workbench. Ja, vi skal bruge det her lys wooden plaque. Til hvad? Til guld. Til guld, okay. Okay, jeg laver mig lige hurtigt en hoe. Det er jorden. Sådan så vi kan, fordi jeg har nogle seeds. Og så kan vi hurtigere få noget. Sådan så vi kan få den her til at parre sig. Så. Oh ja. Sådan så vi kan have flere Pinkie Pies. Og en Pinkie Pie, you be there. Pinkie Pie, you'll have to stay here. We need to make more Pinkie Pie. Jamen, det gør vi også. We make more. Is that that's important. Sådan der. Du skal ikke. Bare lige så folk ved det, så kan jeg godt lide at lave mega fucked former på hus. Du skal ikke gå ind på min farm. Eller får du smadret. Det fik du alligevel. Jeg går ind i din farm nu. Lad være med det. Okay. Vi hugger lige nu noget træ, så vi kan lave nogle fence. Vi skal også lige have gjort huset færdigt. Ja. Mange tror du? Det tager så lang tid at hugge til det træ. Ja. Giv det tree capitator på. Tree cap. Nå, det vil det bare. Jeg skal bare nakke den. Oh shit. Det går pisse hurtigt der. Jeg skal bare nakke. Are you lagging? Ja, yeah, I'm lagging. Ja, jeg er færdig med at lagge den. Ja. Yeah. Min skærm den sådan frosser bare lige hurtigt. Så var det det. Jeg skal lige se, hvordan kommer vi ind i huset. Ej, hvor er der smart, Joss. Jeg skal lige hurtigt ordne noget højt i den her side. Så har simpelthen lavet en lille bro. Ej, hvor er det dejligt. Smut ned for workbenchen. Her prøv at... Hvor de kigger på Skype? Jeg kigger. Men jeg kan desværre ikke optage det. Nej. Døbæ! Og du, er det døbhouse? Eller horse? Derby t-shirt. Oh yeah. Yeah. Yeah, baby. Yeah. Ah, okay. Lad os så fortsætte. Let's go, Let's go continue with the house. Så er selvfølgelig ikke nok. Det er jo flot. Not continue here. Yep. Hvorfor kan jeg lugte kaffe? Vi skal... Der er ikke til pink for herovre. Are you serious, bro? I'm serious, bro. Or... Brof. Brof. But I need to get some stone. Ja, vi skal samtidig skaffe et masse ul. Ja. Så jeg kunne lave taget med. Eller tage som ul. Jeg ved, det kommer til at tage lang tid, men... Ohoho. Hvor prøver man lige så? Ja, hvad sagde du? Jeg sagde, hvor prøver man så lige? Så nu har jeg lavet en farm. Allerede? Ja. Det var hurtigt. Ja. Hvor har vi gjort det Pinkie Pie? Hvor er den hen? Hvor er Pinkie Pie? Ja, er Pinkie Pie flygtet? Åh, goddamn. Dumme. Prøv at se, herovre, der er et pink for. Du flyver. De her. Der er set derovre, Pinkie Pie herovre. Nå ja, det må jeg ikke, sorry. Skal du lige slash fly, så du ikke... Nå ja. Sådan der, det var lige en undskyldning herfra. Det var lige en reminder til mig, det er jeg ked af. Nu vil jeg alle sammen bare have mig. Det er sgu ikke for... Åh nej, shit. Jeg har worldet det på, men så kan jeg ikke bruge travl, eksen. Så har jeg noget sten, du kan lave en sten. God. Oh shit, det vil blive mørkt. Skal vi sige til, når det bliver nat, og så stopper vi? Ja, jeg skal lære lige hurtigt have noget her, og så smutter jeg over hinderen. Kom. Eller
indtil det, når det bliver nat. Ja. Hvordan kommer vi ind i hul? Jeg har lavet... Ja, jeg laver lige en stenøk. Jeg har lige lavet sådan en lille... Lavet hul i en dør. Du får lige en stenøk. Ja. Ej, nu har brugt al vores træ. Værsgo. Vi skal nok... Jeg tror i næste episode, så henter vi noget træ. Det gør vi sgu. Hvad laver jeg? Jeg ved det ikke. Hvad laver du? Må se, hvor stille døren. For helvede. Sådan der. Øj. Jeg skal bare lige bruge en til. Så kan jeg lige skaffe en masse uld. Sådan der. Jeg skulle lige nogle problemer med You cannot kick that person. Jeg er owner. Jeg kan ikke engang kigge en admin, hvad sker der? Hvad skal der lade her måske? Ja, du må ikke... Den er godt nok noget mærkeligt noget. Josh... Ja, der er et tårt ud her. Hvad? Vi skal runde af. Vi skal runde af. Nå, ja. Skal vi runde af? Okay, kom og lige. Vi går det ind i huset. Skal vi bare runde af nu? Ja, ind i huset. Inside of the house. Sådan der. Jeg håber, jeg kunne lide den her episode af Brony Let's Play. Dang, tak for det. Tak fordi I så med. Og vi ses i næste episode. See you. Stay cool, bronies.